TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Thorsvangs Samlermuseum i Stege har rigtig mange arrangementer i et løbet af år. Vi har afholdt danstopscenen hernede nogle gange, og bagefter har vi siddet og snakket med Henrik og snakket om, at der var for lidt danstopsange i Melodi Grand Prix. Til sidst er det kun engelske sange, sunget på engelsk, som mange mennesker er lidt kede af. Så vi fandt ud af, at det kunne være interessant at lave et arrangement, hvor det kun var Melodi Grand Prix-sangen, der blev sunget. Og det har vi fået Brian Nygaard til at synge og fortælle lidt om. Se igennem de sidste 36 år, så tror jeg nok, at jeg blev spurgt i hvert fald en 4-5 gange i løbet af sådan en et års tid der, når jeg har været ude at spille til privatfester. Kan du ikke spille den der med ham der, Tommy Seebach? Og hvis ikke det er spurgt, så har jeg spillet den alligevel jo, altså sådan er det jo. Skal jo ikke slippe udenom det. Og det er jo selvfølgelig vinderen fra 1979, Disco Tango. Og på vej herned, der sad jeg faktisk og hørte Kjeld og Hilda snakke med Mylius om det Mylius om de her Grand Prix år, hvor Kjeld og var med både som tekstforfatter og som studievært. Og det er faktisk meget, I skal prøve at gå ind og høre det ind på DR Lyd. Der har man altså det er helt vanvittigt, hvor mange bånd der er lagt på Kjeld Haik, når han har skrevet tekster. Og hvor lidt han så også har fået lov til at komme med, når vi kommer op i 80'erne og sådan noget. Så han ligesom, jeg hørte, der blev sagt, jeg tror det var i 83, der fik han at vide, at ham og Hilda, de var blevet for gamle til at deltage. I 83? Det var nok lidt tidligt. Det var nok noget andet, der gjorde, at de ikke, altså der var nogen, der sagde det. Men de deltog alligevel, så det var fint. Vi skal jo have den der Disco Tango Alagar. Kan I huske det? Nu skal man lave sådan noget. Hun er en stjerne på et dansegulv. Short John Travolta på et rock'n'roll. På diskoteket tager hun dig op, der kan man se. De står i kø og skæver, hver gang hun gør sin entré. Om dagen lige var hun et underlig. Og dyrker skoleret og tidspunkt. Men når så mørket falder på, er hun den, der står pæn. Hun kræver action, det er det samme hver eneste dag. Hvad må det er, hun vil have? Disco, tango, a la carte. Og godt med garnitur og flugt og far. En jockey uden hest, der disker op. Men for USA, så reggae eller pop.
har da lige fingre med. Og mens hun tager nu også sin bid af kæm. Men at med det gæld, der er lidt bizar. Din disco tango alakar. Tango a la carte, og godt med galantø har flugt og far. En jockey uden hest, der pisker om. Ja, det fra USA, så regale på. Pak er lige bedre med, og den tur tager du også sin bidagsmænd. Men at med lykken, der er lidt bizar. En disco tango a la carte. Disco Tango a la carte. Se, det næste, vi skal have på bordet, det er jo ikke en reel vinder, men det er i hvert fald en, der har vundet gennem tiden, fordi det er to lys på et bord. Og jeg tror, det kan godt være, at den ikke vandt Melodi Grand Prix det år, men den er jo fra 1960, men den har i hvert fald vundet alles hjerter igennem tiden, og jeg er ret sikker på, at I kan hele omkødet og at hele verset undervejs, så syng bare med på den. Den er jo af Ida Fromm og Bjarne Høyer. To lys på et bord, tre forløsende ord. Vi har glas fyldt med ungdommens mod. En slags smil til dessert, seks små kys, tre til hver. Løbentet, hvem og hjerteblod. En ord, en havde, på en tis, på en sin. De er alt, hvad der findes i dag. Og de smiler, de ord, der blev sagt ved det bord. Har vi gældt, ved det tid. Hvad er det sket? Har vi slet ikke set, at de lys brændte hurtigt ned? At tiden, der kom, blev så hård, blev så tom. Hvorfor skal der det bare det? To lys på en bord, tre forløsende ord. Vi har glas fyldt med ungdommen. En slags smil til det sand. Seks små kys, tre til hver. Løbe til, hvem og hjælpe. Så tak.
Hvorfor er der det? Bare det? To og en bog, tre for løsende ord. Vi har glas fyldt med ungdommens mod. En slags smil til det sand. Seks for kys, tre til hver. Løbetag, det går hjem. Ja, to lys på et bord. Og det var jo selvfølgelig Otto Brandenburg, der fremførte den og deltog med den i Grand Prix i 1960. Skal frem til 1980, og der vil jeg godt knytte en lille kommentar, som er lidt længere end den, som vi har haft tidligere. Det er den, som Bamse kommer på scenen med Bamses venner. Fordi hvis man har set dokumentarfilmen med Bamse, så ved man, at det her det er en livskrise, at den her sang den bliver skrevet i. Det er det øjeblik, hvor Ruth fortæller, at hun har besluttet, at de skal have et barn mere. På det her tidspunkt, der kører han cirka 200 dage om året med sit orkester. De er stort set aldrig hjemme. De kommer hjem midt på natten, spiller kort, spiser røde pølser og drikker sodavand og øl. Ej, soda, det gør det ikke. Drikker øl. Og hvad hedder det? Så på et tidspunkt, så fortæller hun ham, at hun er gravid. Og det kan han ikke rumme. Så han går ned til pølsevognen og snakker med pølsemanden og siger, at den er helt gal. Jeg er nødt til at skrive en sang, så hun forstår, hvorfor jeg ikke rigtig kan det der med at få et barn mere. Og det bliver der jo en fantastisk sang ud af, fordi hvad der skulle bare være en sang til hans elskede kone, blev en sang, som han sammen med en af hans kammerjukker i orkestret skrev færdig om natten, som han så går op med, han går ind i studiet og indspiller dem natten, og så afleverer han det til sin elskede kone og siger, du skal høre den her. Og den får hans manager jo fat i, og han siger, at den der, den skal med i Melodunden. Melodunde Grinder Pris, jeg tror, de siger på aarhusiansk. Og det ved jeg bare ikke, fordi det er jo en sang til hans elskede kone, den her. Det er jo ikke en, det var ikke en, der skulle bruges. Men hvem kender ikke i dag? Det er i dag, jeg skal afsted, min ven. Alle kender den. Det blev et mega hit. Det, der bare sker, det er, at da Bamse vinder det her år, så er det en mega succes. Men da han kommer til det internationale Melodi Grand Prix, så ryger den helt ned. Han bliver nummer 14 ud af 19 sange til europæiske Grand Prix. Da han kommer hjem, så begynder alle dem, der har booket ham og hans orkester, at sige, nej tak, det er ikke godt nok, det I laver længere. Så Bamse måtte nærmest på gaden, måske endda ud og tage noget ekstra arbejde, som ikke handlede om musik. Indtil den dag, han skrev, hvorfor går Louise til bal? Så var der gang i den igen. Nå, vi skal den her. Tænker altid på dig. I dag jeg skal afsted, min ven. Jeg glæder mig, til vi skal ses igen. For det er her hos dig, jeg har det bedst. Ja, det er dig, jeg elsker allermest. Når jeg sådan må forlade dig, vil du så, at jeg altid tænker på dig. Bye.
slappe af. Men vi kan leve ligesom andre gør. At vi kan få det, som vi havde før. Det er svært at leve op på mig. Kan det trøste lidt, at jeg vi holder ud, vi har jo sammen valg. Det er det, der holder mig så længe ved. Til tider op, til flere døgn i træk. Når jeg nu har sagt farvel til dig, håber jeg, at du ved, at jeg altid på dig. Tak for det. Se, den sidste, vi skal have inden kaffepausen, det er en sang, som Thomas Seebach og Kjeld Haik lavede i fællesskab, og den er fra 1982. Det var jo Debbie Cameron og Thomas Seebach, der fremførte den ved Melodi Grand Prix i 1982. Og det er i hvert fald ikke en sang om mig, fordi jeg har sørget ikke krøller, det strider alle vejen. Men det var krøllerlej, og jeg hørte, det var sjovt nok, den der podcast, der var på vej ned, der hørte jeg, hvordan at den kom til at hedde krøllerlej, fordi Kjeld Haik, han havde 2 af 4 sider, han havde skrevet teksten, så havde han 2 af 4 sider, hvor han havde skrevet, hvad skal den hedde? Og han kunne slet ikke komme, han kunne ikke bestemme sig, hvorfor den var, så 1:30 om natten, der gik han ind og bankede på inde ved soveværelset ind hos Hilda, og så sagde han, Hilda, jeg har brug for din hjælp, fordi altså om 2 dage, så skal Thomas Seebach bruge den her sang her, og jeg skal have en titel på den, inden den bliver sendt ind. Og hun måtte stå op og udpege den, men hvad de fortalte, så var det faktisk nemt, for hun kørte fingeren ned over listen, og da hun kom til krøller og leg, så sagde hun, det er den, det er sjovt. Og det blev derfor, den kom til at hedde krøller eller ej. Det er bare sjovt. Nå, er I klar til at synge med? Godt. Eller ej,
vi elsker vores børn. Brune øjne eller ej, vi elsker jeres børn. For en ting er givet, vi håber alle på, at vi må få det ting, de ønsker sig. Om de 4 eller 60 har krøller eller har. For en ting er givet, vi håber alle på, at vi må få de ting, de ønsker sig. Om de 4 eller 60 har krøller eller ej. Krøller eller ej, vi elsker vores børn. Brune øjne eller ej, vi elsker jeres børn. For en ting er givet, vi håber alle på, at vi må få de ting, de ønsker sig. Om de 4 eller 60 har krøller eller ej. Krøller eller ej. Det vi skal i gang med, det er 1982. Vi skal have Jens Brixtofte på Jens Brixtofte på banen. Det er gruppen Brix, som hittede med den der video. Når regnen bare siger ned, så har jeg tænkt for at komme til ved. Humphrey Bogart og Bjørn fra Vimpelton, jeg har det hele på videobånd. Susanne rejste hjem i går, hjem til sin mor i Klampenborg. Alt det TV har gjort hendes bedre dag. Hun siger, vi ikke er helt normalt. Video, video, der kører nat og dag. Video, når jeg skal slappe af. Bare tryk på knappen, så gang i pladsen. Jeg er videomanden. Jeg synes, det går for vidt. Bare sig, hvor god på alt det skidt. Jeg er da ligeglad, for mig er det bare sag. At se på video hele dag. Video, den kører nat og dag. Slappe af. Bare tryk på knappen, så gang i kassen. Jeg er videomanden. Video. Den kører nat og dag. Bare tryk på knappen, så er gang i kassen. Jeg er video med.
Victor. Videre til det, der hedder til 1984. Vi skal have gruppen, der kaldte sig Hot Eyes. Og det var jo Søren Bundgaard, der sammen med Kirsten Siggaard fremførte den her Det er lige det. Regnen slår på roden, jeg stiger til slutten. Nej, det var der tyder på, at solen kigger frem igen. Så ringer de på døren, og hvem munder ind? Ja, det gør du, og straks lad regnen væk, i hvert fald i mit sind. Det er lige det, jeg går og venter på. Det er lige det, der får mig til at trive. En stor sus, en herlig gave, der pludselig dukker ud af det blå. Det er lige det, jeg går og venter på. Det er lige det, der får mig til at svive. Og hvis jeg drømmer, beder jeg dig, lad mig væk for mig. Det er live musik, det her. Står lidt sky og tyver, fortæller sig til sidst, at det er gået op for dig, hvad jeg så længe selv har vist. Du stiger skræmt forbi mig med ordet kærlighed. Bare rolig, jeg bliver aldrig træt af det der ord, du vil. Det er lige det, jeg går og venter på. Det er lige det, der får mig til at leve. Det store sus, en herlig gave, der pludselig dukker ud af det blå. Det er lige det, jeg går og venter på. Det er lige det, der får mig til at svæve. Og hvis jeg drømmer, beder jeg dig, lad mig op i mig mere. Vi løber hånd i hånd hen ad vejen og blæser på, om reglen tager til. Jeg bliver en smule stolt af for lege, hver gang du sender mig et smil. Det er lige det, det er lige det, jeg går og venter på. Det er lige det, der får mig til at leve. Stor sus, en herlig gave, der pludselig dukker ud af det blå. Det er lige det, jeg går og venter på. Det er lige det, der får mig til at svæve. For hvis jeg drømmer, beder dig væk og væk mig med. Tak for det. TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt.